Du løber efter mig, hva'? Du løber efter mig, hva'? Du ser ned. Er du en god hund? Du! Er du bange? God hund, er du en god? Ja. Den er lidt flugig nu. Rosie. Kan du godt lide kamera? Du skal lige sige hej til kamera. Ja. Rosie. Hvor er hendes ene ben? Nå, godt. Jeg tror nok, hun kan godt lide at skræmme os. Hun kan ikke lide. Rosie. Den udforsker. Nu skal vi se, hvor Rosie skal hen. Den udforsker det verden i mere vand. Den drikker noget vand, og den udforsker ikke. Den udforsker vandet. Men nu går den et andet sted hen. Lad os se, hvor den går hen. Den går. Pas på. Den går ind i sejmiddelmåde. Lad os se. Somi. Ej, pas nu på. Tak. Nu, hvor skal den sejmiddelmåde? Den går. Nej, Rosie. Hvad skal den? Den skal tisse. Rosie, kom her. Rosie. Nej. Du skal tisse. Nu udforsker den. Men hun skal tisse. Det kan ikke være et godt syn. Det er tissepladsen, okay? Det var sjovt, hvis den tisse i luften. Pas nu på! Tis. Nej. Lad os sige tis. Nej, ikke derovre. Skal vi gå ud med den så? Nej, den udenfor tisser den aldrig. Den er sådan meget bange. Den er ret, den skal tisse. Vinter. Jeg tror ikke, den skal tisse alligevel.